tror jeg sådan rent individuelt, man skal have styr på. Det du sigter på er selvfølgelig, at han skulle have været meget tættere på Christian Bach, da han slår indlægget, men det er mere som hold, at man... enten når man... Godt spillet af Danny Olsen. Hamragende op til Morten Duncan Rasmussen, der kommer ind. God scoringsmulighed. Og sparker snært over. Har lige et par splitsekunder, hvor han kæmper med at få bolden. Så prøver de presse. Bolden går tilbage, så skubber de holdet frem. Og det er klart, når det er så løst, som det var her i Suna, og reagerer for sent på det, så er der selvfølgelig plads for Nordsjælland at spille bolden ud i. Nu kommer altså lidt aggressivt her midtjyderne, men igen kan nordsjællænderne afvæbne. Ah, Midtjylland har læst på lektien. Ja, har været dygtig til at forsvare sig og kunne indkassere et enkelt mål på hovedstød i den her sæson. Igen en tidlig, lang bold frem. Og igen en forudseende defensivsten i overlap. Her er han stærk, synes jeg, når han fører bolden frem. Der går det hurtigt. Wilman Hassan med et spark mod det korte hjørne. Martin Hansen flyvende er fint af Wilman Hassan. Ja, og det er jo så lidt modbevisende, det jeg sagde, at slutproduktet nogle gange savner lidt kvalitet her. Der er jo meget kvalitet i det. Stjæler hurtigt nogle meter ind i banen. Og så er det her. Selvfølgelig, man gerne vil have en fin afslutning, og det fik man. Det fik også en fin redning fra Martin Hansen. Det giver altså muligheden for Midtjylland igen. Peter Andersson. Bold ind mod Morten Duncan Rasmussen. Og den er svær for Morten Rasmussen, selvfølgelig. Ja, det er den. Glimrende af Svirtjenko. Joshua John, der skal Marco Larsen i bunden. I bunden! Og så må Martin Hansen op med en stor redning. To rigtig fine afslutninger i træk fra midtjyderne. Der er så sus med fart i den her, ikke? Det er halvlangt udefra. Det er med venstrefoden, som ikke er det bedste våben, han har. Også en fin redning af Martin Hansen. Bunden. Godt træk. Fremragende træk udenom MT Liga. Og så et hårdt spark, hvor der kommer spillere kurene. Det var Duncan med forreste stolpe. Ja, det er tæt på. Det er fremragende lade af Ikbun, der også har vist rigtig, rigtig fine momenter. Og den her, det er også godt holdt ved. Der kommer afsted for et højt indlæg fra Wichmann. Og den går Martin Hansen ud og napper sikkert. Ja, men det der sker, det er jo, at Viborg, de bliver nervøse også omkring sådan en indkast, der var godt udspark for Martin Hansen. Ja, det var det. Til Dalgaard og til Mensa, og straks en mulighed til Viborg der. Og der stod Michael Christensen godt i vejen. Og der er Sandberg. Godt til baglinje, men igen sikkert indgreb af Martin Hansen. Og se, om han kan lave et nyt godt udspark, og vælger at kaste den ud den her gang. Vi ser situationen igen her. Tobias Perk Nielsen, der ikke rigtig fik bolden med sig. Plejdrup igen. Plejdrup videre til Ronny Benson, der overlapper godt. Og så indlægget. Sandberg lader den køre. Og så et godt flugtskud der af Kasper Henningsen. Ja, virkelig fornemt. Det spillede op. Flot afslutter bolden op og får den spillet ud i den retur, der kommer. Og så kommer der et godt indlæg fra Ronny Benson. Jeg tror, Kasper Henningsen får sagt til Sandberg, han ikke skal røre ved. Nå, her er der en god kvalitet på afslutning. Ikke den rammer målet, han holder den godt nede. Godt spark, god redning for Martin Hansen. Der skal Viborg tage sig i agt for det her lange indkast, der kommer fra Christoffer Wichmann. Han kan slynge dem langt, kommer også godt der. Sandberg lurende, og en god redning der fra
Martin Hansen på Sandberg, der lige vender sig. Nu har de altså haft to gode muligheder inden for 4 minutter. FC Vestland. Fin redning fra Martin Hansen. Og det var fint lavet af Nicolas Sandberg, der får vendt sig rundt her. Svær situation. Og der er Eriis på den gale side af ham. Han får drejet rundt på Eriis og får sparket den her afsted. Det er udmærket lavet af Sandberg og god redning. Martin Hansen, og det er et våben, de har omkring der. Og Vestjylland igen. Kasper Henningsen. Ind mod König, men Martin Hansen er der. Ud til Mikkel Rask nu igen højst, men det er en afslutning fra Philip Rasmussen. Og så kommer Viborg udskiftningen, altså nogle meget spændende, talentfulde. Lukas Jensen på uge 18 og 19. Rasmussen med der. 4-4 situation. Henningsen. Og udmærket afslutning og stor redning af Martin Hansen, der lever endnu fra Vestjylland. König. Centring mod Duncan. Duncan skal han igen. Redning af Martin Hansen. Ham har de jo. Månedens spiller, og det er typisk ham at komme til sådan et indlæg. Ja, det er typisk FC Nordsjælland ikke at løse et indlæg over. Der er Morten Duncan i billedet. Chancen før. Absolut ikke. Godt forsvarsspil af Nordsjælland. Nej, de spiller 2-1 derinde. De ved samtlige indlæg går mod Duncan, og alligevel er de boldfixerede. Banespringning og dressur. At man hiver banen op. Nu kommer Duncan, og på midten er det Jeppe Kurt. Ja. Og selvfølgelig også banens hurtigste indtil videre, Joshua John. Statistisk belæg for det, og bevis her. Nu skyder han også, Joshua John! Oh! Lasse Møl! Knaldet op i tre. Bund. Får afvist Stryger i første omgang. Han udfordrer igen. Ikke Bund. Stor chance! Sisto! Øj, Pione Sisto! Oj, en mulighed. Den er jo kæmpe stor. Bund for let forbi Stryger. Ja, alt for let. Sætter ham simpelthen med bold. Men hold nu fast. Nu tror jeg igen. Her i Bund, han er helt nede i fart. Nede i 0. Der accelererer han. Vinder lynhurtigt lidt. Det er godt. Han kan åbenbart ikke afslutte på den første gang. Jo, det kan han sagtens. Den ligger og tager hans venstre ben. Så sparker første gang her. Martin Hansen jo ikke en chance for at komme. 4-2 situation. Ikke Bund. Og det er Duncan. Han får ikke for en 3-2 situation. Nordsjælland halser hjem. Afslutning. Daniel Olsen på stangen. Martin Hansen dog. Hvad skete der? Hul i armene. Selvfølgelig også. Godt med knald på den afslutning. Lad os følge Nordsjælland i den anden ende. Igen. Joshua John. Ja. Det er helt vildt. Oj, Daniel Olsen. Der så det ud til, du fik hjælp fra Martin Hansen faktisk. Der vinder de en duel. Indsats. Julesgaard er der, og så op til Daniel Olsen, som udfordrer. Han sparker altså hårdt. Sigurdsson og Delaney. Men det er faktisk Lasse Petri, der kommer højst. Men Melberg, han vinder de her dueller. Ja, det gør han, når vi snakker luftstyr ved SK, så skal vi altså heller ikke ignorere. Hvis det ser den her. Godt udspark fra Martin Hansen. Oppe mod Kim Obel, der har taget position med en powerplay tendenser lige i øjeblikket, og så en afslutning fra Delaney. Bestemt godkendt. Ja, men også usvindelig sikker målmand spiller Martin Hansen, fordi på en så fugtig bane her, er det altså ikke en af de nemmeste bolde at holde. For det første god afslutning, som du var inde på, Kasper, af Delaney. Det er også ganske udmærket, den shooter altså i græsset lige foran Martin Hansen.
FCK er inden for rammen derhjemme. Det kan blive fordoblet, hvis de kommer til afslutning igen her. Nicolai Jørgensen i hvert fald med gode driblinger. Og Vitokele kommer lidt i vejen. Stadig muligheder, Vitokele! Anden afslutning inden for rammen. En fodparade af høj karat af Martin Hansen. Men han er også stærk i luften, Sigurdsson. Utrolig flot FCK-angreb før. Og her der tror Vitokele før. Det kan selvfølgelig give os muligheden for at se chancen fra før. Nicolai Jørgensen, der starter det. Prøv at se, hvor godt tegnet det er, Nicolai Jørgensen. Han skal bare lade den ligge der, Vitokele. Tager den så og kommer til en flot afslutning. Men der viser Martin Hansen også, hvor stort et målmandstalent han egentlig er. Og hvor fremragende han spiller for tiden. Og i øvrigt har fået mål den højeste topfart indtil videre i kampen. Det er meget stærkt. Han aldrende spiller, det her det er også godt indlægget ind imod Gråden, der får hættet ind mod Vitokele. Martin Hansen i første omgang, og så Michael Jakobsen væk med den. Nicolai Jørgensen, afslutning fra ham over mod. De får lagt et tryk, FCK. Ja, det gør de, men nej, hvor kan FC Nordsjælland være lykkelige for Martin Hansen og den høje kvalitet, han viser. Prøv lige at se den der, det er ikke nogen nem redning. Det er 200% redning inden for 5 minutter. Og det bliver lige rettet af en medspiller på vej derindad. Udmærket. Bengtsson er lidt svær bold. Godt drejet ind af Bengtsson. Og der kommer Martin Hansen op. Ja, det er en helt stor profil for Nordsjælland i første. Det er første halvleg. Han vil gerne sætte den i gang langs jorden. Martin Hansen finder afsted Vingård heroppe, og det er også godt udkast. Vingård, der kan vende rundt. Og så Joshua John har kun op. Og en god vending, han tager det og giver sig sådan. Fikserer, han vil spille ud i siden. Det her det er godt til Broden. Vitokele ligger derinde. Broden fodberader, så han ser åben chance her, Nicolai Jørgensen. Endnu en gang er det altså Martin Hansen nede i Nordsjælland-målet. Som der er en sikker sidste skanse. Kæmpe chance. Også rigtig, rigtig godt spil af Gislason, det der. Nej, hvor er det godt målmandsspil. Og den der chance er vel også medium til large, stor. En kæmpe chance det. Og Jørgens Park kommer der altså ud af det. Denne gang er han ikke helt sikker hen af Martin Hansen. Til gengæld kommer han i vejen i anden omgang. Og rasende på Kiel lidt over, han ikke får et frispark. Svært at se for vores situation, om Delaney går i ryggen på ham. Der er i hvert fald noget kontakt. Ja, endnu med en helt identisk målscore. 22-18 til begge hold. Det her er en god bold i dybden mod Gislason. Hansen er ude på kanten. Ja, den halder er Nicolai Jørgensen. Bengtsson i stand til at løbe den der op indlæg ind mod Vitokele, men også sikre hænder hos Martin Hansen. Står i jubel. Gevaldig pres. Enkelt mand op og stress og pres, og så gå i duellerne, men de har ikke haft bolden under kontrol endnu. Bare op på Brøndshøjs banehalvdel, jamen så er de farlige. Også fordi, at man ved, at de bare med simple midler kan tippe den ind i feltet til Dalgaard, og så sker der noget farligt ind i. Så skulle Alvis også være ved at være klar til hjørnespark her. Dommer Dennis Mogensen, som lige skal give sin sidste dessert. Og der, men der er begået et frispark derinde. Og Martin Hansen, der bare banker den op af mod Lukas Jensen, og der er en ordentlig kapløb i gang. Her kommer Lukas Jensen ind i feltet. Lukas Jensen vil rundt. Og det er lidt ud, men derfor kan der stadigvæk godt gøre rigtig ondt. Spændende om Brøndshøj har noget mere nu her ja, til sidst at byde ind med, om de kan mobilisere nogle flere kræfter. Den her lidt opgivende attitude må i hvert fald under ingen omstændigheder ske, og det må ikke passere. Altså, det er forfærdeligt at se på. Og så, ja, Bo Henriksen går ind med de singer. Jeg kunne godt forestille mig, det er noget med at tage en af de bagerste folk helt frem og så bare satse. Situation. Jeg tror godt, han kan fornemme, at det er altså vejen for dem lige nu. Ja,
men de har også lige fået bedre fat. Nu har de fået et hjørnespark og to frispark her fra siderne, der bliver lagt lidt mere tryk på. Kom godt der, og skidt frispark i forlængelse af, hvad du sagde. Nu går det altså den anden vej. Det er Alexander Stankov, som kommer igen i fuld firespring. Det er kun to mand hjemme fra Brøndshøj. Det kan blive rigtig, rigtig farligt, det her. Stankov kommer, og Stankov går selv. Og så har han altså en mand stående bag sig og to ind på midten, og lige vælger han at trykke af. Ja, men det er helt vanvittigt defensivt spil af Brøndshøj, synes jeg. De står mand-mand på midterlinjen med Dalgaard, og så kan man komme i de her kontraløb. Simon Bremer skifte imod Berggren, og så er der fuld kontrol hos midterforsvaret hos hjemmeholdet. Spændende at se, hvad Brøndshøj har. Så lige nu er det spændende at se, hvad Viborg har. Dalgaard. Så er det nogle gange, der lige pludselig opstår nogle tilfældigheder. Og indsparet der, og keeper Martin Hansen ved, hvad han gør i situationen. God autoritet, han går ind med. I alla fall en till Molin, så snyggt till Eriksson, och där är nicken. Snyggt på hörna. Ja, det var fint. Det var fint anfall. Kanonläge där för Malmö. Men den lilla sett, men det var en fin räddning också av målvakten. Det är Martin Hansen som står i Nordsjälland. Vi ser det här igen i repris. Klack från Molins till Eriksson och Mackan Rosenberg. Rosenberg direkt där. Ja, han trycker inte ens, utan han försöker bara styra den. Men en bra räddning. Man från vänster. Ser ju en dålig slagen hörna blev det där. Snygg klack där, och sen då Eriksson som bara chippar den till Rosenberg, som, ja, som du säger, han går inte på kraften när han placerar den. Men ja, men han gör rätt. Där är ju Basel Tradi. Fick jag det till att det ska vara som blev varnad för Nordsjälland. Med reservation. Ricardinho gör det ju jättebra. Det ska han hitta på. Han spelar ju faktiskt den in mot Rosenberg som... Nej. Nog hade hoppats på en lite mer ojusthet där från straff, men i det läget så var det ju inte mer än en hopslagning. Ja, men den första den satte så i mål, den andra satte spel i gång hurtigt och framtvang ett hjörnespark. Alltså... Ja, så vi ser hjörnet här var... Jag menar att de ska pröva undgå de här dödbolde. Viborg, fördi... Viborg... Skud ud fra, at godt skud sendt afsted mod Martin Hansen, men den klarer han flot. Ja, det er Jeppe Andersen, der har et godt spark. God fart her. Sender skud afsted langt ud fra. Må ikke gå ind. Altså Vejle, der på grund af Jens Bertel Askov, altså har lagt sig med sygdom, så er det altså Erik Marksen, de har rykket ind i midterforsvaret ved siden af Jonathan Neftali. Og så er det Andreas Moos, der altså ligger på venstrekanten. Overfor en spillet offensivt. Her kommer han igen, Oliver Tykosen. Men der kommer altså også Martin Hansen ud af Viborg-målet. Ja, Vejle er ud over deres mål, starter rigtig godt. Her ser vi i hvert fald noget af det. Tess Sørensen er tæt på at komme for fri for mål. Løfter lige over for Dalgaard. Lavet mål. Rigtig god start. Han sagde for Asier Busolasic. Han står i hvert fald klar ved bolden her. Andreas Moos står der også. Han er altså scoret på et frispark for nylig. Og det er også et ganske godt frispark. Han får sendt afsted. Scoret frisparkmål mod Blokhus. Ja, høj kvalitet. Får den ikke nok ud i siden, men har god fart på. Og så en god Vejle mulighed til Kusser. Flot angreb fra Vejle. Der er fart på, vi ser Erik Marksen er i stand til at tage bolden langt op på. Ved at rydde op, eller få bolden tilbage igen, så er det Jeppe Andersen med et skud. Jeppe Andersen har godt taget af Martin Hansen, og de fortsætter at tage Sørensen for den ind over. Ja, her tvinger Engel for mulighed for at komme her. Ja, det er rigtig godt det her, Jeppe Andersen. I stedet for at sparke kort, så sparker han inderside rundt om Jonas Thorsen. Og den er svær for Jeppe, eller Martin Hansen. At...
skud, som jeg mener, han skulle tage. Der kommer der ikke mere, ja. Sikre hænder, de er ikke noget væk. Et godt skud fra Busolasic, der knækker over lige inden den, den knækker i banen her, det kan vi se. Og har ingen problemer med at holde den. Normalt venstre bak skal vi måske lige tilføje. Også god til at lave de løb her, når han har den position. Her kommer netop Martin Hansen godt ud til hjørnesparket. Og så et rigtig godt udkast op mod Osman Sarr, men han er så over for Jakob Sørensen. Og det er altså en af de hurtige spillere på Vejle Kolding-holdet. Ja, men for... Og her ser vi så Marcerin nærmest sidder i blodårene i halsen, som han puster ud her. Martin Hansen griber sikkert det indlæg. Så Sørensen, der afleverer den til Fasadis. Fasadis indover, så er det Elbos igen. Elbos! Fremragende redning af Martin Hansen. Ja, nu går det stærkt. Altså, de dobler over på højre siden, hvor Tas Sørensen går ud og skaber overtale sammen med Fasadis. Så kommer der godt indlæg, og Elbos, altså det spil, han har i feltet, det er effektivt, og det er godt dygtigt til at skaffe sig selv plads, og her... Og ellers præsidenter i aften. Ja, sådan sætter far. Og så er det her, de skal have indlæggende. Og den der kommer han ud. Og piller Martin Hansen. Kast i afviklet hurtigt. De forsøger altså at få spiltempoet op. Og her drøner de kram. Alle Randers-spillerne. Det er klart, når bolden går den vej fra Nordsjælland, så rykker man holdet afsted. Så ledes altså her, hvor vi runder det 45. minut. Nordsjælland med en føring. En sjældent føring i Superliga øje med de her dage. Er man ikke... Michael Jacobsen, om man... Overrasket med fra kampen start, og han har gjort det rigtig godt, synes jeg, Petri. Og er lidt smart også, og det er Michael Jacobsen i den her situation. Ja, altså det her med hele tiden at have fysisk... Bolden her, Martin Hansen kommer ud og blander sig, og det gør han rigtig flot. Ja, de har kommet til en del indlæg, Anders, men kvalitet mangler. Og det, jeg lige husker, så er der noget Newcastle-Liverpool, er det ikke sådan? Weekenden her. Ja. Lang bold op mod Victor Lundberg. Martin Hansen kommer ud og blander sig, så er han fornuftigt. Ja, det gør det rigtig fint. Noget af det, de har savnet. Korrekt. Hurtigt sat i gang. Op mod Dalgaard. Fantastisk sat i gang af Martin Hansen. Og tager Morten Carlsen så med dyb løb også. Gen godt af Martin Hansen, som igen ser samme løb. God start. Godt sat op af Dalgaard. Krabbehætter. Igen sat godt i gang af Martin Hansen. Pladserne igen være fuldstændig åbne. Ja, vinder Lyngby, så er de tilbage på førstepladsen. Og højre bakke i stedet for. Endnu en spændende unge spiller for Lyngby. Kevin Mensa. Ja. Det vil jeg også synes, hvis jeg har spillet. Men der er hånd på. Og se lige de cifre her. Vi er 14. runde. Den, med sit venstre ben. Så der er ikke nogen grund til at stoppe op. Bankdrop. Skal Martin Hansen have? Det har han. Usmildt sikkert. Lige et par enkelte hasarderede igangsættelser og igangsætninger fra Martin Hansen, men er sådan solid præstation af ham. Ja, den offensive tankegang er rart, og præcis hvor det udspark. Fantastisk, hvad der skal til for at vinde en fodboldkamp, og derfor træner han også meget det defensive forsvarsspil. Og indtil videre i år har det været et af svaghederne i Lyngby. Men i dag har de stået... Jeg fornemmer også, at det er sådan lidt en brydningsfase, det her. Det er det. Bøjsen igen i en ønskeposition faktisk. Udfordrer, gør det godt. Solid af Martin Hansen. Og igen med blikket for
det fremadrettet. Brandrup. Og det er ham, der tager udfordringen med Thorsen. Herinde Patrick Mortensen. Og Martin Hansen er godt kommet ud. Spændende spiller. Tysk albaner. Håbæk sparker. Mortensen, Patrick Mortensen, flot op. Og det er fantastisk godt sat i gang igen af Martin Hansen. Uffe Bæk forlænger ud til Josef Poulsen, som slår sig på Jakob Eriis. Og så er det Magdal Hente, der skal ind. Rammer afslutningen, det er slet ikke tosset det der. Godt trukket her, Rasmus Festersen. Han har også haft en meget, meget svær åbning på kampen. Jonas Thomsen har haft nogle store opspilsfejl allerede. Altså. Bertolt Martin Hansen godt ud af sit mål op. Stopper bolden og får selvfølgelig også frispark, da Lasse Nielsen bare ind i ham. Så tror jeg, Henrik Madsen. Så er der måske muligheder her. Det er Festersen, der bliver forsøgt sendt et sted, men der er han altså vågen inde i Nordsjælland-målet. 3 meter væk, det bliver lige ud til Henrik Madsen. Henrik Madsen. Festersen. Og til slut så havner han inde hos Martin Hansen. Det er smart af FC Nordsjælland. Og masser af plads til Anders Christiansen, der kommer forbi Alexander Juhl. Ikke noget frispark. Akaraz kom efter i banen. Stefan Petersen lige ved at komme til. Martin Hansen kommer flyvende ud. Og i scene sætter en omstilling. Et af dem, som du siger, Jesper, der kan være plads. Slot med indlæg. En Pelika får en kur, og Ratsatse forsøger at slide sig fri. Og så den går lige forbi Anders Kur. Men hvilken redning for Martin Hansen ind i målet. Han kaster sig bare blindt ned, Kur. Forsvarsspilleren, der er med frem og laver ravage, men det er lige ved at resultere i en scoring. Kæmpe klumpspil herinde, men den her redning. Prøv at se, hvor hurtigt den kommer. Vi har sparket op på ham. Den der. Og Magne Reflex. Ja, på flade kumulitter. Kumulutter. Kæmpe redning fra Martin Hansen. Noget af det stopper. Er det ikke følelsen, vi har med at gøre i fodbold også? Første gang hjørnespark, vi skal tage sig af. FC Nordsjællænderne hættet væk. Under billedet skilte han sparket til en stol. Ratsatse. Svær ude af position. Vi har ikke set meget, siger han. Man er dog inde i feltet for fat i den her. Der, den er altså ikke nemmere til. Så op mod Kure. Lidt om Kure, der får hættet. Men ikke ind i løbebanen på en holdkammerat. God tidsvindende bold til Kasper Poulsen, til Kasper Slot, så Larsen tager rykket i dybden, også Akaraz. Akaraz! Boom, så Akaraz opfølgning i anden omgang, der sejler forbi målet. Første store test af Martin Hansen. Og nu giver det jo mening at snakke om, at AGF gerne vil være i boldbesiddelse. Får den her bold ned til Kasper Slot, ser det godt ind til Osama. Og den er det svindende at se, hvor langt er Søren Larsen fra det. Kan han kaste sig frem egentlig på returen her fra Kirkeskov. Godt skud fra Osama, skudet sidst. Men den der, og Larsen kommer lige en halv meter for. Stress fra AGF side. Dalgaard. Ude vælger trykket af derudfra. Der er tid og plads til det. Martin Hansen kommer ned.
Det var en god redning og en vigtig redning her. Stankov lever videre for... Ja. Kommer udmærket ud til anden halvleg. Men meget, meget stærkt. Thomas Dahlgaard, den bliver afsluttet. Jeg tror, at det er Mtiliga, der lige rører den. Og som snitter den så meget. Situationer bliver fulgt op med nyt genpres. Og spillere, der ligger så højt, ikke? Det her kommer op. Dahlgaard igen. Åh, der er lidt mange, der har initiativ og idé lige nu. Nikolaj Stockholm. Endnu en gang. Martin Hansen i aktion. Kommer for sent. Stankov, godt arbejde. Thomas Dahlgaard. Ikke vinket for offside der. Så Martin Hansen. Og det er Stankov. Oha. Satset, må man sige, det han foretager. Trængsel omkring Martin Hansen, der er fra boks. Nu er rundet sådan lidt nødløsning, som han tyrer til. MT Liga kommer ned og hjælper til. Det kan godt give dem nogle muligheder. To gamle Lyngby-spillere. Måske også i den fase af spillet, de har manglet noget her. Kim Aabæk kommer med sin energi på fuld knald og gør livet vanskeligt for Mikkel Rask. MT Liga. Viborg-spillerne har søgt ophold op på kanten af straffefeltet hos FC Nordsjælland. Det er jo en af den slags chancer, de tager det her. Nagel med frisparket. Stankov ligger lidt derinde derinde. Nedfaldet kommer til Martin Hansen. Og så er der faktisk en omstillingsmulighed for nordsjællanderne. Og den er god. Martin Vingård. Anders Christiansen ligger med. Pussel ting her. En chance måske, eller mindre. En korte variant, som blev valgt, så ja, en omgang den lange. Og hvorfor ikke? Godt hovedstød. Men Martin Hansen placerede rigtigt. Og godt spillet ind også. Stankov forsøger at følge den hele dør til. Anfører nummer 7, mest erfarne spiller. Forstår nemlig det her med at justere. Han faktisk haltede lidt før denne her situation. Jeg ved ikke, om det var med den lange aflevering, han slog ud over sidelinjen til MT Liga, eller om det var i et løb. Nikolaj Stockholms hurtigste mål i Superligaen nogensinde. Det siger ikke så lidt for den 37-årige... Thomas Dahlgaard, som er på boldjagt. Og Martin Hansen. Og så ligger Mikkel Rask og lurer på det hele. Med en opmærksom Nikolaj Stockholm efter sig. Uha. Martin Hansen kommer ud. Albers. Det gjorde han i Brøndshøj, og det virkede efter 2 minutter her. Det er det Martin Hansen, der kommer højst. Ja, det samme senest i Fredericia også. Det er... Jakob Tass Sørensen. Fint dybdeløb, han tager Martin Hansen. Helt ude. Og en dødboldsmulighed til Vejle Boldklub Kolding den her gang. Kusulatis, der skal sende den ind over inderskruet. Ja, og vi har Sivbæk. Vi har Jens Bertel, men det er Andreas Albers, der bliver kigget på. Næft tager lige også med fremme. Martin Hansen er ugeneret. Prøve primært at agere, som vi har ageret i første halvleg. Altså, jeg vil gerne give stor kompliment til vores unge hold. Jeg synes... Ja, den aflevering, den fejler i min optik ingenting overhovedet. Netop Jeppe Andersen har altså... Godt nok to store favoritter lige nu med det hul, der er slået, men som sagt, så er det altså til. Jeg har virkelig fået tro på tingene. Ikke nok til at gøre en forskel. Fint oplæg, og Albers
sjældent gang også vinder duellen, og så er der ingen løb bag ved ham. Fik taklet bolden til vestjyllænderne, og så er der noget løb på der for Thiago Borges. Igen kommer Martin Hansen ud af sit mål og hjælper forsvaret. Og med hovedet, at vestjyllænderne har scoret deres mål. Nu vil vi se, om vi også kan få en afslutning sendt afsted denne her gang. Vi er forlænget af Peric. Vestersen, så er det Bosker, så i, ja, en kæmpe redning af Martin Hansen, men returen bliver sendt i næsten. Går og kigger ned i græsset og tænker, ikke igen. Og det forstår man godt. Flere muligheder har man for at clear. Det er den anden. Og så er egentlig en god redning i første omgang af Martin Hansen, men igen utrolig passivt. Smart løb indenom. Hansen havde læst det. Ved du hvad, der er ikke meget plads ind på banen, men jeg synes begge hold er på banen. Ingen tvivl om banen, den er hurtig, men den er også glat. Martin Hansen chipper den frem til Vingård, Petri. Patrick Christensen. Kasper Kusk trukket tilbage i banen. Og spark. Smarte Risgaard med bud efter Anders K. Jacobsen. Martin Hansen stilsikkert. Den her gang for Patrick Christensen, men det lykkes OB'erne at fastholde. Risgaard, Anders K. Jacobsen! Fodparade af Martin Hansen. OB'erne stempler ind chancemæssigt i anden halvleg. Nej, det var en god mulighed. Den har han ventet på. Tag rockkort og sporkugler i brug lige nu. Det er svært at gøre så klog på den her kamp. Når det ene hold har fået sat en eller anden form for pres, bliver det andet sendt afsted. Det synes jeg også, at sådan, så spiller de pludselig bolden videre på første berøring, som jo mange gange er det aller sværeste, og i hvert fald der faktuelt langt de fleste boldtab er, at de ikke sådan... Og se et højt pres igen. Det er altså helt op. Så de får aldrig den kontrol med kampen, de gerne vil, som de har arbejdet med igennem mange år. Og ja, det virker ikke væsentligt, fordi OB stresser enormt. De er ikke fanget i de omstillinger. Og så lader løbe på herfra. Den kom godt. Martin Hansen, det var Rasmus Würtz, der fik trykket af. Ja, det er også, det er Patrick Christensen, der formår, at Cicinovic ikke holder presset på ham, er jo også uhørt. Så sådan en enkelt aktion af Patrick Christensen, var han holder ham væk, og den gode aflevering, og så omragende afsluttet af Würtz. Ja, Stockholm, synes jeg, prøver også at bevæge tingene selv undervejs hele tiden og prøver på at få sine holdkammerater med. Det lykkes. Ja, det har da også set bedre ud her i anden halvleg. Begge mandskaber har holdt chancerne nede her i anden halvleg. En angriber, så har de jo mere fart. Så det er tre kompetente til to pladser, må man sige. Ja, det lægger måske også et låg på den her snak om, at OB ikke har en bred trup, for det har de jo i hvert fald centralt på midtbanen. Godt være, de ikke har en bred trup, rent angrebsmæssigt, men... Jamen, så har du alligevel Jeppe Kurt og så ja. Fræsen tiden ude, som også har... Det er jo arbejde af Conor O'Brien. Brian ser ud til at finde sig fint til rette inden. Sammen med Stockholm. Ja, nu er de igen i den situation, at OB kan tvinge Norsan enten til en meget, meget svær aflevering. Og igen et OB-hold, der bliver langt fremme på banen. Har kun to spillere på vej.